For 150 år siden døde Nikolaj Frederik Severin Grundtvig. Det er svært at finde danske personligheder, der satte sine spor dybere i den danske folkeånd end denne mand. For på trods af, at han døde for 150 år siden, så lever hans tanke stadigvæk i bedste velgående. Når man tager rundt på danske højskoler, friskoler og skoler i det hele taget, så bliver det tydeligt, at det ikke bare handler om at gentage, hvad en gammel mand sagde for 150 år siden. Det handler om at fortolke og bygge videre på de idéer og tanker, som blandt andet Grundtvig repræsenterede, så de kan gøre sig relevante for det moderne menneske. I dag der er vi taget til den grundtvigske Koldske Velling Friskole for at møde skoleleder Caroline Renberg for at komme nærmere på, hvilke værdier der er vigtige at have for øje i den moderne skole. I et lille lokalt samfund som Velling kender de fleste hinanden, og det kan der være en stor værdi i. Det gør sig også gældende på skolen, hvor der kun er 160 elever. Det snakker vi mere om her i tredje afsnit og sidste afsnit. God fornøjelse. Ja, fordi hvad tænker du, der vil ske, hvis... Eller jeg kan spørge, hvorfor er det så vigtigt at have den her lille enhed? Det er, fordi kendskab til hinanden er rigtig, rigtig vigtigt. Man kan godt høre på dem, der har været her, da skolen kun rummede 80 elever, at der er også noget, der går tabt bare i, at man er 160 år. Man kender jo ikke hinanden helt så godt. Der er også nogle ting, der bliver sværere, når der er så mange. Så vi tænker i det der med at være et spor hele vejen op, og være 20 elever i klassen. Altså, nu er jeg jo selv stået og undervist i klasser med 28, og der er bare stor, stor forskel på, hvad man som lærer også kan i forhold til at være nærværende og se den enkelte. Så det er ikke så meget det med at styre en gruppe på 28, det kan de fleste jo godt. Mm. Men det der med at komme omkring alle, og at alle børn også føler sig set i løbet af dagen, det betyder altså bare noget, at man holder på den der klassekoefficient. Jeg tænker jo også, når forældre vælger friskolen, at det er også noget af det, de vælger. Det er de mindre klasser, som er lidt mere overskuelige. Så, og vi er så heldige med, at vi har en størrelse, hvor vi kan køre rene klasser. Altså, det gør bare tingene lidt nemmere, at vi ikke er så små, vi skal samles 3 årgange eller sådan nogle ting. Nej, for det ser man på andre friskoler, at så er der nogle i 6., der sidder med nogle i 8. for eksempel. Ja. Okay, så der er et spor per... Det er der, men der er rigtig, rigtig meget samarbejde. 7. og 8. laver rigtig meget sammen. Projekter og lejerskoler og daglig undervisning også på tværs. Men så vil der jo være 2 lærere til 2 klasser. Eller måske 3 i særlige tilfælde. Mm. Og det ser så hele vejen ned, hvor man er 2 eller 3 klasser, der har sådan et særligt fællesskab, der både drejer sig om noget socialt og noget undervisning osv. Jeg tænker, det er lidt unikt, at man prøver at bevare den her lille enhed. Altså, kan det godt løbe rundt økonomisk? Altså, er der ikke bare noget økonomi, der presser på i sidste ende? Jamen, kan man sige, der har vi sådan en størrelse, der er fornuftig. Okay. Også i og med, hvis vi har 20 elever i klasserne, og kan køre dem rene. Og det er jo også en samfundsting. Så skal man bare vækste. Så skal man egentlig være større, hvis man kan. Men sådan har vi det bare ikke, fordi det... På den måde passer vi jo heller ikke på vores værdier. Vi skal bare være bedre. Mm. Altså. Men ikke større. Nej. Så, Nej, det er et andet vækstbegreb, ja. Kan man sige. Ja, det er det. Sige, så, eller vi skal bare bevare det, der fungerer rigtig godt. Og det sted, vi er. Og det tror jeg også vil smuldre, hvis man blev en større skole. Ja. Og hvad så, hvis vi kigger sådan de lange briller fremadrettet, 5-10 år, hvad tænker du som leder godt kunne have lyst til at sætte i værk? Hvor skal den hen? Jeg tænker, at jeg kommer til at bringe sådan noget faglig udvikling med ind til skolen. Så det der med og også bringe måske lidt mere teknologi og bare noget helt praktisk som undervisningsrum, altså andre måder at gøre det på. Så nu har vi lige købt et lille hus herovre bag ved børnehaven for at få noget mere have til vores børnehavebørn. Men at bringe sådan noget i spil, måske som et naturfagligt hus. Vi har ikke nogen naturfaglige lokaler. Altså, og der er sådan nogle ting, hvor jeg tænker, her ville læringen kunne blive endnu federe, hvis vi lige havde det her. Mm. Så det er hele tiden sådan noget, det drejer sig om. Altså, hvordan giver vi de bedste muligheder for
og skabe noget rigtig, rigtig sjov altså, og inddragende undervisning. Mm. Så, og hvordan får lærerne endnu bedre rammer for det? Vi har nogle rigtig, rigtig gode rammer for rigtig mange ting. Altså, vi har også et værksted, der ligger herovre bagved, og vi har det fedeste billedkunst, håndarbejdskrea-lokale. Og vi har en fantastisk hal hernede, som lokalsamfundet og skolen har sørget for kunne blive en realitet med springgrav og alle sådan nogle ting. Så der er virkelig, virkelig gode rammer herude. Og dem kan vi godt blive ved med at udvikle på. Mm. Ja. Så, og så sørge for, at der kommer et generationsskifte. Altså, og sørge for at give plads til nye idéer og nye ting, der spirer frem, samtidig med, at man ligesom holder fødderne i den der værdimuld, der nu er. Ja, for det må hele tiden være en balancegang, at vi vil stadig gerne bevare kernen på en eller anden måde med de værdier der. Ja, det er meget, meget, meget interessant balance, som, altså, som egentlig er noget, der nærmest kommer op dagligt. Altså. Mm. Så hvordan gør vi lige det? Og så videre. Ja. Fordi rigtig mange ved jo godt, hvad skolen er, og hvad de forventer af det her sted. Mm. Ja. Jeg tænker sådan, ud i det gængse samfund og ude i det gængse skole, der kan der nogle gange godt være en tendens til, at man ligesom lægger fokus på nogle bestemte fag, altså ligesom måske anerkender nogle bestemte værdier, som folk kan, altså om du er god til dansk og matematik, og at det ligesom er det, der bliver set. Vi er også inde på det lidt tidligere snakket, men at det virker til, at vi også har et fokus på ligesom at se børnene i de forskellige evner, de nu har, om det så er træhåndværk, eller om det er en, der er god til at synge osv. Ja. Hvad betyder det for et barn at blive anerkendt i den, ja, i nogle andre ting, evner de kan, eller finde ind til de evner, som er måske lidt udenfor det normale? Og det tror jeg, det betyder rigtig meget, at man bliver anerkendt for noget, som måske ikke umiddelbart handler om, at man bliver målt eller varet. Altså, fordi det handler om at styrke kernen i børn og alle mennesker generelt, så man kan stå imod i alt det, man nu står i ude i et samfund. Så det betyder helt vildt meget. Og det der med, at vi så tilbyder det, og prøver at finde frem til det, at der er nogle lærere, der lige kan se, du er faktisk, jeg kender dig, jeg kan se, at du bare trives herovre, når du har et eller andet i hænderne. Det er rigtig fedt. Og det er igen det der med lidt mindre enheder, hvor lærerne kender deres elever rigtig, rigtig godt og kan se dem. Det er jo også det, der har betydning, når vi lige sidder og snakker klassestørrelse og vækst og sådan noget. At det kan ikke rigtig lade sig gøre, hvis man er for mange. Og så har man, altså alle lærere kender jo alle børn her. Så det er også tryghed til at finde frem til det. Så det, der er vanskeligst, det er jo børn, som måske har en kultur med sig, hvor det betyder noget at blive målt og varet. Og så står vi jo for noget andet, og det er noget mærkeligt noget, altså. Så, og der er bare, nu har vi jo eksempel på, nu begynder man jo, vi bliver nødt til at give karakterer i de der praktisk-musiske fag, som man skal til prøve i 8. Og bare den der ene karakter, de får, den fylder. Altså, det er bare, at der sker et eller andet, så begynder man bare, hvad fik du? Og man kan blive vred over, at når man fik jeg kun det, eller... Altså, og så er jeg god nok, og så er jeg ikke god nok. Så det gør et eller andet meget, meget interessant ved dem. Mm. Ja. Ja. Jeg forestiller mig også det her med, at hvis man ligesom bliver anerkendt, eller finder ind til en eller anden evne i et eller andet, så har det også den selvtillid, som det kan give, den spreder sig vel også. Den kan vel også gøre, at jeg ved faktisk godt, at jeg er god til noget, så turde måske også at hoppe ud i nogle andre fag, som jeg måske var lidt mere nervøs i, eller lidt usikker i. Altså, jeg tænker, den selvtillid, man får, den kan sprede sig rundt. Ja, og igen, det gælder at styrke den der kerne, der, som også godt kan stå i, der er noget, der er svært en gang imellem. Mm. Så, men det der med at ringe i vandet, der har også en lærer, der i talesætter, at vi ved godt, at det er sådan unikt, den måde, vi gør det på. Men forhåbentlig, så sender vi jo en masse ambassadører for det her ud i verden, der gør noget godt, altså. Så det er et meget fint billede, at så kommer de ud og kan stå i det. Og sådan sige, ja, det der, det gik ikke lige så godt. Men til gengæld, så ved jeg, hvem jeg er. Jeg ved, at jeg kan give et fællesskab, og et godt menneske, og en god kammerat. Og, altså, det handler jo også om at finde nogle af de der individuelle værdier frem. Så man heller ikke altid bliver... Man skal ikke anerkendes på præstation, altså på det der resultat, men mere den proces, man er i, hvad man byder ind med. Altså. Mm. Gjorde du dig umage? Altså, kom du med det, du kunne, og finde ud af, hvad det er, man kan bidrage med? Så...
Ja, fordi det er ikke fordi, jeg ikke har nogen forventninger til vores børn. Vi har bestemt mange forventninger til dem. Også ret tydelige forventninger. Og vi bliver skuffet, hvis vores tillid bliver brudt. Altså, og man giver nogen et ansvar, og de så ikke tager det alvorligt. Og sådan nogle ting. Altså, det er jo, og de er jo sværere at føle på. Jeg har en forventning til, at du får 10. Altså, som jeg har en forventning til, at du godt kan håndtere og have en bestemt rolle i det her gruppearbejde, eller at I godt kan håndtere at være nede i hallen, uden at der er noget, der går i stykker, eller sådan nogle ting. Hmm. Så det er jo nogle andre forventninger, der ligger, men det ligger bestemt mange, og man bidrager med det, man kan. Altså. Så, ja. Og så handler det nemlig om vedholdenhed. Altså, det er jo en stor værdi herude, som lærerne også lærer børnene i alt muligt. Altså i at gå ned i forundringens have på højskolen, når man er lille bitte og synes, det er lidt hårdt, eller skulle cykle ind til Ringkøbing i modvind. Og, altså, men der er bare nogle ting, der giver en vedholdenhed, fordi nogle gange så skal man jo også lige igennem lidt modstand for at finde ud af, at det kunne man godt. Altså, det handler jo om at også blive styrket på at få tillid til, wow, jeg kunne faktisk mere, end jeg troede her. Så, og det kan også godt være, at det handler i, at man sidder og skriver en stil, og faktisk vedholder nok til at få den lavet. Så, ja. Ja. Jeg synes også, det er et fint billede, det her med at styrke ens kerne. Altså fordi, at det ligesom er et fokus på, at man danner et ungt menneske, der skal ud i en verden, og have et langt og godt liv. Altså hvor de både selv kan ligesom stå ved dem selv og fungere i samfundet, men også, ja, også omvendt, jeg kan fungere i samfundet med andre også. Altså det er virkelig et smukt fokus at have, fordi det kan hurtigt blive snævert, hvis man tænker, at du skal være god til de her få ting. Men det er bare ikke det, der gør, at du kommer til at have et godt liv. Det er ikke det, det er ikke det, der gør, at du kommer til at være en ressource for dit samfund, nødvendigvis. Det er også en del af det, men det er ligesom det er en fin måde at se, ja, kernen, at man skal ligesom styrke det enkelte menneske på den måde, det synes jeg er en fin måde at se det på. Ja, det der med, hvad kan jeg bidrage med, som måske ikke bare lige er økonomi eller en fancy uddannelse. Mm. Altså, der er mange måder at bidrage på. I 5. og 6. klasse, der har de lavet et fag, der hedder Vores Verden. Ja, det er faktisk lidt kernen i Vores Verden. Det er også det der med, kan jeg gå ud og bidrage ind med et eller andet, om det så arbejder de med affaldssortering lige nu. Eller genbrug, eller verdensmål, eller nu er de lige lavet spøgelseshus over i Bruns Hus, som vi har købt, ikke? Her til Halloween, hvor de simpelthen bare har samlet penge ind til gasregningen. Men på den måde, så bidrager de jo faktisk til skolens drift. Og det er jo fantastisk, at man går ind og tager det ansvar, og de bliver bare mega glade over, om så har de samlet 5.000 kroner ind, fordi det hjælper lige med at komme igennem vinteren. Altså, så også der med at bidrage, måske får jeg ikke lige noget ud af det. Altså lige mig. Jeg får ikke 500 kroner selv, eller alt det arbejde. Men det er jo også fedt, at man kan se sig selv i det. Så, og det er jo også noget, det er en prioritering, man tager, kan man sige. Når man så laver sådan en skole her, så har man lige måske en lille smule mindre dansk eller matematik, fordi vi skal have plads til et fag som Vores Verden. Det synes vi også er vigtigt. Altså. Jeg synes også, det ord bidrag, det er også virkelig vigtigt, fordi i hvert fald min erfaring er, at når folk de bliver anerkendt for et bidrag, så får man også, man får lyst til at give mere, man føler faktisk, at man får et tilhørsforhold til stedet. Altså en ting er, at man som elev har lyst til at bidrage med ens specifikke evner, men man ser det også på måden, at I ligesom inddrager meget forældrene, og de også er med til at bidrage. Mm. De føler faktisk, at de har en, hvad skal man sige, en aktie i det her sted, og det gør bare, at i stedet for, at man føler der, at jeg kan ikke rigtig bruges til noget, og jeg er ikke vigtig, så får man den der ligegyldighed. Men hvis man ligesom bliver anerkendt for, at man faktisk kan noget, så kan der opstå noget helt andet. Ja, men det skaber den mest fantastiske synergi, altså. Ja, synergi, ja. Ja, og det er bare, det er fedt at se, hvor jeg er jo selv forælder i en folkeskole også. Altså, jeg er jo slet ikke en del af det sted. Overhovedet. Så, og det er jo ikke et sted, man bare kommer. Jeg har med børn, der trives mega godt, og så videre, så det, og det er jeg bare rigtig glad for. Men jeg er ikke en del af det. Så jeg har bare tillid til, at de kører deres arbejde. Men som folkeskole kan man næsten ikke engang få lov at skabe den synergi, altså. Fordi der er bare altid nogle regler, der siger, jamen, så må man ikke det og det, og
er de nu forsikret, hvis de kommer og slår græs? Og er de nu, altså, alt det der? Og det er bare mega, mega ærgerligt. Og man kan sige, der er jo også nogen, der ikke er glade for friskoler, fordi man synes, det skaber en skævhed i samfundet, at nogen, de har ressourcerne til at gå på en friskole. Og vi prøver på at ligge økonomisk i et leje, hvor så mange som muligt har mulighed for at gå her. Og det kan jeg også godt se. Og da jeg startede ud i folkeskolen, der var jeg også sådan meget for folkeskolen, fordi at, og mine børn skulle gå i folkeskole, fordi de skulle møde alle typer. Altså, og det synes jeg stadigvæk også er en kæmpe værdi. Og der har vi en svaghed her. Vi ligner bare alle sammen hinanden her ude i Velling. Altså, så vi vil gerne have nogle flere kulturer ind, og farver, eller en mangfoldighed på en anden måde. Som at sige, det er jo sådan lidt en udfordring, man står i. Som friskole tit, tror jeg. At man kommer ind på et vist grundlag, men så ligner vi jo også hinanden. Så det der med at blive udfordret i det, det kan jo også være sundt. Og det kan være noget, det jeg savner lidt fra folkeskolen af. Fordi det kan godt være, at vi har meget fællesskab her, men på en måde, så skulle man jo være mere rummelig. Altså, for alt muligt. Så, og det er også en værdi for mig, at børn lærer det. For vores, de bliver nok mere chokeret over... når de kommer til København måske, eller ser alle mulige forskellige, og det kan være seksualitet eller farver eller religioner eller så videre, fordi det har vi, der er en meget tryg verden her. Men det er måske også den tryghed og den ensartethed, der gør, at fællesskabet bliver så stærkt. Ja, og det altså, der er også noget med, at demokrati kan kun fungere i samfund, hvor vi ligner hinanden rigtig, rigtig meget. Og så bliver man udfordret på det. Det er jo måske også derfor, at man i et land som Danmark bliver nervøs, når der kommer for meget indvandring. Altså, fordi så er der lige pludselig andre ståsteder. Det er jo det samme her. Fællesskabet fungerer jo godt, fordi vi ligner hinanden, og vi vil de samme ting. Og mange børn går jo også til fritidsaktiviteter sammen. Så er det forældrene, der møder hinanden igen, og altså sådan nogle ting. Mm. Så, og det er jo også en udfordring omkring os, fordi engang var friskolen jo Vellingsskole, kan man sige, Vellingsfriskole, og nu er det blevet mange andres også. Så vi har jo rigtig mange fra Ringkøbing af. Og der kan jo godt være nogen, som har deres, man kan sige, lokal, som fundet andet sted end her. Mm. Så er det svært at bidrage. Man er jo ikke en del af stedet på samme måde. Nej. Men sådan vil det også altid være, om man bidrager med det, man kan, og er ressourcer til, at det skal være okay. At alle jo ikke står i Velling hele tiden. Mm. Så, men det er jo bare en... Det er jo bare et opmærksomhedspunkt. Så at det er sådan skiftet fra at være Vellings til at være manges sted. Ja, ja. Ja. Godt. Jamen, tusind tak, Caroline Renberg, fordi vi lige måtte komme forbi. Det var hyggeligt. Friskolen og tale lidt om værdierne og det her sted som dannelsesinstitution, og hvad I ligesom gerne vil med de her børn og unge mennesker. Det var interessant. Det var godt. Tak skal du have. Selv tak. Ja, det var alt for snakken med Caroline. Nu tager vi videre til Holstebro, hvor vi skal møde præst og provst Niels Arne Christensen. Det gør vi for at blive bare en smule klogere på, hvordan en gammel institution som kirken og kristendommen, som den jo er, stadigvæk kan være relevant her for det moderne menneske i det 21. århundrede. Et vigtigt emne for Niels Arne Christensen er skyld og skam, hvor fokuset igennem den kristelige historie i stor grad har været på skyld. Men gennem de senere år er der kommet en øget opmærksomhed på skam. Og noget, som er vigtigt for at imødekomme skammen, kan være kærligheden, at blive mødt med et kærligt blik. Det snakker vi mere om i dag her i andet afsnit. God fornøjelse. Og det synes jeg på en eller anden måde, at det kan jeg sagtens forene med kristendommen, med velsignelsen, det gode blik. Det synes jeg ligger meget tæt på det, som også er sådan mine grundtanker om det. Hvad er det? Hvad er det for et gudsbillede, vi har? Hvad er det tanken af det? Er det, at vi er uværdige, og at vi ingenting er, eller som jo har været en del af forkyndelsen tidligere? Eller er det faktisk, er det den del af Guds billede, som vi måske har overset, at det der med at blive kigget på med øjne, der velsigner en, der tager imod en, der
Og det kan vi få understøttet igennem andre mennesker. At det, at andre mennesker, det man kan holde det blik ud på et tidspunkt. Ja. Så ja, det er jo ikke bare for, at det er psykiatriske tilfælde eller sådan noget. Jeg ser det faktisk som et kulturelt fænomen, at der er noget her, vi skal have en særlig opmærksomhed på. Og hvad er så det rigtige svar på det? Ja. Men du sagde før, Niels, at du, det virkede til, at kirken ikke i dag havde et så, hvad kan man sige, tilstrækkeligt svar i forhold til altså, der man flytter sig til en, jeg tror man skal flytte sig, sådan, hvis jeg kan tale sådan lidt indre kirkeligt om, fra en skyld tilgivelses problematik til at man i stedet for kigger på det nådige blik, modtagelsen af den man er, det velsignede blik, altså noget som man har glemt, fordi at nu skal du have vide, at det her du har gjort fejl, så videre. Så det skyldige menneske mangler ikke, nej, det skamfulde menneske mangler ikke bevidst om, hvor meget egentlig forkert det er. Så det er ikke brug for at blive påpeget, at du har gjort det og det og det forkert, fordi alt er forkert. Og derfor kan det være helt forkert til det skamfulde menneske at tale om tilgivelse, altså et forkert svar. Ja. Men er der nogle gode svar i værktøjskassen, som du siger? Altså jeg mener, ja, altså jeg lægger på, jeg forstår det Finn Skårderud siger omkring den der sorg og det man ikke fik, men jeg tænker ikke det står alene. Jeg følger meget Lars Sørensen, det der med siger, at hvad er det vores opgave, altså er det ikke at spejle Guds kærlighed, det velsignede blik på det andet menneske, samtidig med at vi lever i en kultur, der er ekstremt hård. Altså, i og med selveksponeringen er det også forkastelsen, der er jo i den grad ned i kommentarfeltet. Ikke? I en kultur, der måske er præget af, selvom man virker totalt overskudsagtig, som en stjerne og så videre, og så læser vi mange af dem, altså nogen dør som narkomaner og ensomhed og alt det der er i det. Så jeg mener jo, at opgaven er en anden, end den var for 50 år siden. Ja. Mm. Så det her med, ja, det kærlige blik. Det kærlige blik, og det mangler vi også i vores, altså generøsiteten. Vores generøsiteten inde i vores samfund, den er i hvert fald ikke ret meget på Facebook eller i andre kommentarfelter. Der er en meget hård retorik. Jeg ved også, jeg tror nok, at de der, den måde, det er stillet op, og de algoritmer, de foretrækker konflikten af algoritmer. Altså sådan man sorterer i, at de mest grimme svar, at det er dem, der fordi at så kan man opildne til mere debat og så videre. Ja. Men jeg tænker ikke, det er ikke det, vi har brug for, hverken som personer og som samfund. Hmm. Men der er også nogen, der mener, at den her skam, at det faktisk er noget, der kommer helt tilbage fra, ja, Adam og Eva, han har sagt. Ja. Altså, at det er noget, der faktisk lidt ligger i vores religion, kristendommen. Ja, at man har udskammet noget. Altså, der er jo en del af skammen, som det er jo den her dybe, grundlæggende skam, vi taler om. Man taler også, at skam egentlig har en socialiserende betydning i den forstand, at barnet egentlig har allerede en følsomhed over for socialiteten. Altså har en følsomhed over for, om det gør noget, som det så for blusen og røde kinder er, der overskrevet. Det er jo skam som den faktor, der også gør, at vi har en radar i forhold til hinanden, at jeg ikke overskrider dine grænser. Mm. Den er god, men det er der, hvor skam på en eller anden måde altså, bliver et mere sekundært fornit, fordi man har været udsat for noget. Den der skin, at man skinner, at moren ikke vil kende sig ved sit barn, at barnet oplever sig så forkert eller uelsket, som jo forplanter sig i den, der har barnet været udsat for noget, det ikke skulle udsættes for, eller det barn, som er blevet seksuelt krænket eller
at opleve vold i hjemmet, eller et manglende blik på sig, at man var overflødig. Forældrene havde travlt med deres karriere og alle deres ting, men dybest set at blive set. Så der er en del af skammen, det er jo et mere komplekst felt, en del af skammen er, at vi har faktisk en social radar, som skammen sådan egentlig grundlæggende er, men det er der, den der, det er den anden del af det, jeg særligt har snakket om der, hvor det giver den der oplevelse af, at jeg er intet værd, jeg er uelskelig, men det skjuler de fleste mennesker. Og det vil du sige, den er unaturlig, ja. Hvor den, vi snakkede om lige før, den er ja. Mere naturlig, ja. Ja. Fordi at i mødet med det andet menneske, skulle man gerne opleve sin værd. Så det første møde, det er jo typisk med ens mor eller ens far. Ja. Og det skulle gerne være det, der er med til at bygge de der grundsten af, at jeg faktisk er elskelig. Også selvom jeg bliver udsat for noget skamløst sidenhen. Ja, ja, det skal være det stærke fundament. Det er et fundament i det. Ja. Men det er klart, at vi jo også i de tidlige børne- og ungdomsår kan blive udsat for ting, som vi har svært ved at komme over, som faktisk forplanter sig ind i personligheden. At når man bliver udsat for noget skamfuldt, også når man er 15 år, at det kan faktisk virke meget, meget stærkt ind i ens personlighed, så man har svært ved at komme af med den følelse af at være beskidt eller forkert eller noget andet. Ja, ja. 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 Jamen, medmindre du har nogle sidste ting her på falderæven, så jeg synes ellers, vi har været godt omkring. Jamen, det tror jeg ikke. Nej. Vi skal bare blive bedre til at være mennesker. Ja, ja. Men kan du ikke nogle gange opleve, at kirken kan have svært ved at bryde igennem lydmuren, han har sagt, altså om der er noget med den form, I formidler på? Mange unge føler det måske ikke relevant? Jo, det er rigtigt. Så der er heldigvis andre mødesteder, så jeg mener jo, at noget af det kan man, altså i forhold til konfirmander, er det jo en vældig god mulighed, kan man sige. Altså den her, også den her samtale, det er også en, de forstår noget, men vi dækker os jo, altså vi har ikke lyst til at udstille vores selv, altså man kan sige, at engang var det skamfulde forbundet med seksualiteten. I dag er det ofte forbundet med fedtprocenten. Altså det skamfulde, det man siger, det er ikke, det er, at det skamfulde er flyttet fra vores genitaler, om man så må sige, til munden. Det skamfulde er, hvad du kommer til at spise i nogle miljøer. Altså så hvis du ikke har kontrol over det, du spiser, hvis du spiser det forkert og så videre, så er det faktisk meget mere skamfuldt, end at have en seksualitet, der var skamfuldt for 50 år siden. Mm. Så det har også flyttet sig, kan man sige. Så det at være tyk i dag, det er at udstille sin skam. Og det er også at blive udskammet. Ja. Sådan bliver det let. Ja. Så på den måde er det ikke det seksuelle område som sådan, nej. Mm. Nej. Tusind tak, fordi vi måtte komme og snakke med dig. Velkommen. Tak lige meget. Det var interessant. Ja, det var alt for at snakke med Niels Arne Christensen. Vi håber, du nød den. På gensyn. TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.